Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lander Mr. Forsing, og vi skal spille noget Grand Theft Auto Vice City. Fucking whoops, så er det eddermame tilbage, og jeg er på vej ind for at købe nogle våben, fordi dem har jeg absolut ingen af, så det er bare i gang. Regner med at købe sådan en der. Og så købe en hulens masse af dem her. Sådan, og så skal vi også lære nogle af dem her. Og en håndpistol selvfølgelig. Sådan der. Åh, oh, det var forkert. Sådan der. Og så skal vi sådan set bare ud til... Hvad det hedder? De her kubanere her, som er over på den anden ø. Lad os se, om vi kan finde der ud. Tid efter, sådan. Jeps. Og ja, ellers så er det jo bare... Hvis den har vej. Så er den der smukt. Sådan. Og så havde jeg regnet med, at når vi har taget kubanernes mission, så hop over til Kent Paul, som er det der dødningehoved, I ser nede på minimappet i venstre hjørne. Og så må vi se, hvad det giver, altså. Og så lige hernede. Bum bum. Sådan der. Bum, bum, alum. Let's go. Cannon fodder. Du vidste godt, vi købte nogle våben. Det lyder da til, at man skal bruge nogle i hvert fald. Nå, men det er en fordel, når du er i krig med dem. We'll take them out. Only we need some backup. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good. For a woman. There's no time for joking. Drive for me again. Take my boys over there, and then we'll take these Haitians down. If they mess with me, they mess with the biggest boy in town. Okay, super. Okay, vi skal have en 4-dørs bil, det har vi her. Det var da heldig. Hold da op. Kom så, afsted med jer. Okay, super. Little Haiti would be swarming with Haitians, trying to even the score with the Cubans. Watch your back, eller et eller andet. Okay, super. Så vi skal bare slå en masse af de her haitianere ihjel. Det bliver sjov, må man sige. Hvor fanden er det henne af? Nå, lige her. Det var sgu ikke engang, fordi det var så langt. Nå, det var sgu da godt nok. Sådan der. Jamen tak skal du have. Sådan der. Og sådan der. Hvorfor fanden kan jeg ikke ramme der? Sådan, jeg synes, de bliver ved med at komme frem, ja. Nu kan vi også være på politiet efter, og sådan muligt. Sådan, smukt. Let's go. Åh, hvor fanden blev bil... Var der ikke lige en bil der? Wow, der er en sniper. Hold da op. Sniper on the roof! They fight like girls! Take cover! We need reinforcements from the cafe. Okay, super. Kommer de i en taxa? What the fuck? Let's go, let's go. Kom nu. Hurtigt, hurtigt. Okay, vi skal have den der sniper ud.
Kom nu. Hallo. Take out that cowardly sniper. Okay, super. Så jeg kan ramme her. Jeg kan ikke ramme en skide mand. Sådan der. Finish off the rest. Og du har en forkert våben. Sådan der. Fight like men with huge cojones. Huge cojones. Come on. Hallo. Lad mig nu løbe. Tommy, we have proved our manful bravery. Let us steal a van full of drugs and make a good escape. Jeg skal lige have nogle våben. Så kører vi. Okay, så har vi en masse strisser efter os. Super. Virkelig, om vi skal forbi en eller anden pæn spray heroppe. Det tror jeg så lige, vi gør. Fordi det er ikke fordi, at den er så god en getaway car, det her. Og jeg tror også, de har det med at skyde på os. Siger det bare. Flyt dig lige. Satan. Og så kører vi herind. Wow. Så kan de ikke finde ud af, at det er mig. Ha ha ha. Told you. Så skal vi bare lige passe på, at vi ikke kører nogen over her. Sådan der. Smukt. Så er det tilbage til Robertos Café hernede. Og ja, det er jo ikke fordi, det er jo bare lige ud af landevejen næsten. Kan man sige. Wow. Hvordan fanden er det, du kører? Du skulle da syge hovedet. Og til Wainstra, og så er vi der. Sådan, smukt. Beautiful. 2000. Super duper. Lad os komme videre. Lad os tage en van her. You don't mind if I borrow this? Nej, det ser ikke sådan ud. Okay, så skal vi hen til dødningehovedet, og det er jo lidt væk, faktisk. Ellers, nej, jeg tror vi tager de der Haitians quest nu, eller missionen nu. Og så må vi se, om der bliver tid til en lille anden quest. Quest, hvor bliver ved med at kalde det quest? Det er jo missioner for helvede. Wow. Så skal vi bare den her vej, så er det vist lige hernede. Der er sgu da en lille våben der. Hvad? Sådan der, smukt. Så går vi ind til hende her, tanten her, eller hvad hun hedder. Bombs away. Oh, sorry, I must have the wrong address. Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea. Do you have something there for me, Tommy? Yeah. This place feels familiar to me, a smell from childhood, a deja vu. Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you. Hear me well, aye? You look like someone I... The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood. My nephew been making little flying bombs to take them out. Oh, no. Blow the boats to coffin wood. To cough and what? Okay, super. Thanks for the tea. Okay, hvad fanden er det så? Flying bombs, eller hvad sagde de? Go to the van that contains the flying bombs. Åh, nej. Det bliver sjovt, det her. Lad mig sige det lige herhenad. Lad mig se. Åh, det er så herhen.
Super duper. Top fun. Lad os se, hvad der sker. Kill the Cubans. Okay, super. And destroy their boats. Super. Press join to accelerate. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at... Hvordan fanden letter man? Sådan der. Var det F man trykkede på for at... ...at droppe de bomber der? Det tror jeg faktisk det var. Wow, hvor mange bomber har de lige? Op med dig, op med dig. Ah, pis os. Nå, vi har to mere. Okay, lad os se, hvad vi kan gøre her. Piss os. Okay, vi har en tilbage. Let's go. We can do this. Og så kører vi. Eller flyver. Whatever. Jeg tror, vi tager den over den her gang. Så er der ikke så meget at komme efter. Okay, vi har ikke flere fly simpelthen nu. Wow. Hvad med det der? Fik jeg den eller hvad? Jeg tror sgu ikke engang jeg gjorde. Der fik jeg vist en til det til. Der fik jeg sgu en. Nice. Vi skal ud og vinde eller et eller andet, for jeg kan ikke rigtig komme i... De sejler jo bare rundt, ligesom. Sådan der. Smukt. Ej, fik jeg den ikke der? Okay. Prøv lige igen her. Så prøver vi igen. Man skal eddermame holde tungen lige i munden på det her. Kom nu. Ej, hvorfor rammer jeg ikke? Der ramte jeg i hvert fald, det er helt sikkert. Ej, var det ikke nok, eller hvad? Jo, det var så. Kan jeg stadigvæk ikke ramme, eller hvad? Og der var de. Hvor hulen er han henne?
Er I ikke under den bro der igen? Okay, så må vi lige rundt her. Hvor fanden er han henne af? De er ikke helt dumme sådan at holde sig sådan under mig, så jeg ikke kan finde dem. Kom nu, den ramte. Ej, det gjorde den ikke engang. Sådan der, smukt. One in the car, don't leave any witnesses. Ej, come on. Hvad er det der for noget? Så i en bil og alt muligt ulækkert. Ej, der er mange træer her. De er altså ikke være bekendt. Og så drejer jeg jo lige den vej, jeg kommer fra, de dumme svin. Ja, selvfølgelig tager lige den vej, jeg ikke skal. Okay, så prøver vi her. Let's go. Fanden. Åh, nu springer den. Sådan der. Mission passed. 2000. Sådan. Smukt. Så er det sådan set bare dødningehovedet, vi skal ind til. Og det ligger lige herhenne, tror jeg. Det ligger i hvert fald et godt stykke væk i hvert fald, så vidt jeg kan huske. Vi skal også huske tilbage til min Vassetti Estate og få nogle af de penge, der er der. Det er rimelig vigtigt faktisk. Bum bum bum. Bum bum bum. Se, hvis jeg drejer den her vej, hvad så? Gør vi sådan der. Wow, shit. Move, bitch. Tak. Så ligger det vist lige hernede. Jeps, det gjorde det nemlig også. Sådan, og sådan. Smukt. Love juice. Super. Yes! Brilliant, bloody brilliant! Hey, Tommy! Glad you could make it. Hey, you ever met Lovefist before? Lovefist. No, I haven't, but I've always loved your music. Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick. Willie's in the cars here, and that was Jez in the booth earlier. And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back. Hey, pal. And what was your name again? Jez, you remember. Love. Don't be playing them games with me, Jesus. Mate. I'm too crafty for that sunshine. English prick. Like good one in America. The thing is, Tom, mental. The boys need some help. They ain't too connected here. They don't have your hands, your father. We need some drugs, pal. Gotta get on the old Lovefist Fury, you know? Yeah! Well, this is Vice City, man. What's the problem? Love juice, man. We need love juice, man, Dan. Love juice? Aye. Two parts boomshine, one part trumpet, five fizz bombs, and a liter of petrol. Can you help us out, pal? Oh, they really mean a lot to the boys. You could do that for the boys, right? Ah, super. Skal vi ud og finde stoffer til dem, altså? Hvad fanden er det for et spil, det her? Det er jo helt vildt. Nå, se, hvad var det, vi skulle? Det så jeg ikke. Nå, det går nok. Lad os prøve at se. Vi skal herhen, hvad så? Need a car and motorcycle. Ej. Sådan der. Nå, det kunne man ikke engang høre. Super. Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker. Åh, så skal vi ud og slå ham ihjel nu. Kill the dealer and get the drugs. Nå, det burde da ikke være så svært.
kan satme ikke tage mine penge der. Ja, så når han bliver ved med at dreje, så er det lidt svært at køre ind i ham, må man godt nok sige. Sådan der. Got him. What are you gonna do? Sådan der, smukt. Oh. Hey Mike, the guys could do with some company, if you know what I mean. I know company. Just the girl. Super, gå en klik Mercedes from her apartment. For helvede, mand. Skal eddermame også ordne alting, altså. Nå, men det er jo bare afsted. Wow. Hvorfor kører du derover? Det var da dumt. Sådan, så skal vi sådan set bare op på den bro der. Op på den bro der. Og hente Mercedes. Oh, ikke den vej. Upsi. Sådan der. Yep, yep. Let's go. Men det er jo ikke fordi, der er så meget i den her mission, men jeg mener faktisk, de bliver værre i den der, i Lovefest-tingene her. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Der. Nå, hun bor lige her. Okay, super du. Okay, hulen kommer vi der. Hvad er det heroppe, eller hvad? Under næsten der. Ja, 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 ja. Hey Mercedes. Hiya Tommy. And how are you? Just fine. Listen, you fancy having love fist? Okay. But just as a favor, I expect returned. Okay, super. Okay, vi har 1.5 minutter eller hvad? Oh shit. Hvordan hulen ad jeg kører? Hvordan hulen kommer jeg ned herfra? Det kan jeg da ikke huske nu. Altså, vi kom ned et eller andet sted. Der var det. Var det ikke? Nej. For helvede, det er da helt forkert. Nok derfor, de satte tid på det, fordi de vidste udmærket godt, at folk de vil fare vildt her. Ej, du kan ikke komme op her. Okay, Mercedes, kom. Vi skal den her vej. Det. Gider vi satme ikke det der. Så har vi ikke nogen bil eller noget. Og kom ind her. Meg. Nå, hun følger med. Fuck man, hun kan da kridt skoene, må man sige. Hold da kæft. Nå, nu har vi kun 28 sekunder til at komme derind. Ej, det er fandme ikke i orden. Ej, det er ikke i orden. 20 sekunder, det når vi ikke. Jeg når eddermame ikke derhen, og det gør jeg bare ikke. En sekund. Ah, fuck, hvor er det latterligt, jeg skulle sidde fast der, mand. Ej, nej, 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 nej. Fuck, hvor er det ringen. Nå, der er ikke andet for, vi må prøve igen. Vi må prøve igen. Wow, shit. For satan, hvad er det jo træls. Man skal sgu da have en halvhurtig bil for at klare det. Oh, hvad for en vej ad jeg tager? Det er godt nok en omvej. Hold da op. Kom her. Jeg tror også, vi skal have en lidt hurtigere bil, måske. Når vi kommer dernede af. Men nu må vi lige se. Hvad vi bare skal tage motorcyklen. Den der motorcykel, som der... Som man tager for den der drug leader der. Måske en god idé. Og
nå. Små slag. Okay, så prøver vi en sidste gang her. Bum. Ja, det har vi set. Okay, så vi skal sådan set bare lige have en cykel her. Nu er der heldigvis en stå der. Og så skal vi bare herop og se. Sound the horn eller et eller andet. Whoop til. Badum. Super duper. What? Okay, det kommer du til at fortryde, må man sige. Will the dealer and get the drugs? Ja, super. Nå, det var da easy det der. Der er der også penge som skidt her. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig skal I også have noget kvindelig opmærksomhed i kraft. Men I skal bare have det hele. Det bliver eddermame dyrt, det her. Så prøv at se, hvad Tommy Vercetti har, ikke om? Lige nu, der er han Vice City's største drug baron eller noget andet, altså narkobaron. Og så skal han bare rende rundt og lave køre ærinder, simpelthen. Det kan virkelig ikke... man så jo ikke, efter Scarface, han havde fået den der store mansion og det der pis der. Så lå han da ikke og kørte sådan... som små ærinder for folk. Det gjorde han jo ikke. Helvede. Noget underligt noget. Nå, lad os se, hvad det bliver til. Og så er det vist en mission med tid på, tror jeg. Og det er mega nede. Der skal bare... det mindste, der skal gå galt. Så og det er ligesom... Hey, Mercedes. Kom nu. Hey, Tommy. And how are you? Just fine. Listen. You fancy having love fist? Okay. But just as a favor, I expect returned. Okay, super. Halvanden minut. Det burde da være til at nå på en motorcykel i hvert fald. Se, hvordan fanden vi lige kommer herned. Kan den ikke komme den her vej? Jo, det kunne man. Hvis man kører stille og roligt. Og så lever det lidt farligt at køre mod trafikken simpelthen. Åh, satan da. Det var da heldigt, at jeg lige var opmærksom der. 35 sekunder. Okay, det burde godt kunne nås det her. Men det er ikke meget love juice og Mercedes, de får på 20 sekunder, må man godt nok sige. Jamen farvel. Hygge hejse. Sådan. Lad os hente noget love juice. Oh yeah. Der er ikke noget loft. Vi skal jo bare hjem og hente noget, nogle penge hjemme ved Sadie Estate, eller hvad fanden det nu hedder. Sådan der. Og det gav simpelthen 2.000. Det var ikke fordi, det er helt vildt. Men alligevel... det var da meget sådan drikkepenge for at... hvad det hed... for at køre nogle ærinder, må man sige. Hvad det hedder. Ej, hold nu op med det pis der. Nå, nu skal vi ringe. How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention. We're gonna need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright? Super, så har vi simpelthen en mission mere. Men den tror jeg lige, vi venter med.
den her bike, de her biker missioner. Nu må vi se, hvad det bliver til. Vi har jo allerede tre steder, vi fokuserer på lige nu. Jeg ved ikke lige, om jeg skal til at fokusere på kun kubanerne og haitianerne der. Så må vi tage den derfra. Og vi gemmer den her. Bum. Smukt. Beautiful. 5.000. Tak skal du have. Sådan der. Men tusind tak, fordi I ser med, folkens. Og mange gange indtil næste gang. Hej.